Mine damer og herrer, så er det mig en stor glæde at kunne byde velkommen til Dansk Folkepartis formand, Kristian Thulesen Dahl. Tak for det. Tak for, fordi jeg mødte op så talstærkt. Fantastisk med Annette heroppe på scenen med sin guitarist. Skab glæde her i det bornholmske. Og jeg vil allerførst sige, at altså komme med en opfordring i virkeligheden til alle danskere. Uanset om man har mulighed for at komme på den her skønne ø, når der er folkemøde, eller det er på et andet tidspunkt, så se og få lettet bagdelen på et eller andet tidspunkt i løbet af året og komme til Bornholm. Det er altså bare et dejligt sted. Og når det så handler mere specifikt her om folkemødet, så vil jeg komme med en opfordring til arrangørerne, nemlig at sikre, at folkemødet også de kommende år bliver et sted, hvor folk i al almindelighed har mulighed for at komme. Altså det handler om økonomi blandt andet. Når der er så stor en efterspørgsel på tingene, som der jo er, når der er så mange politikere, lobbyister, organisationsfolk, der kommer til, så ved vi godt, hvad det kan gøre ved priserne. Når der er udbud og efterspørgsel, så kan priserne stige. Og det kan gøre, at små organisationer, små, der gerne vil komme og give deres besøg med, og også ganske almindelige danskere, der bare ønsker at komme hertil og deltage i folkemødet, de får svært ved det. Og derfor i hvert fald også en opfordring fra mig til arrangøren om, at man er meget opmærksom på det her i de kommende år, når man laver folkemøde, og sikrer, at det bliver et folkemøde for de mange, det bliver et folkemøde for bredden, og ikke kun for de professionelle. Se. Danmark er jo et fantastisk land. Vi er faktisk, synes jeg, jo et af de bedste lande i verden. Altså, lad mig bare være ærlig. Vi er også i de undersøgelser, der bliver lavet, der bliver vi også udråbt som et af de lykkeligste folk i verden. Det tror jeg også, der er nogle grunde til. Fordi vi faktisk har indrettet os på en måde, som rigtig mange danskere er glade for. Det er ikke kommet af sig selv. Det skal vi huske. Det er kommet på den flid, den arbejdsomhed, generationerne før os har lagt i det. Det, de har bygget op, det velfærdssamfund, de har formået at bygge op, som så overlevede til den generation, jeg blandt andet er en del af. Og når vi så forvalter det her velfærdssamfund, så skal vi gøre det i respekt for, at vi har fået noget fra de tidligere generationer, som vi skal overlevere til de kommende generationer. Så når vi forvalter det ansvar, vi har, mens vi er her, så skal vi gøre det med omhu og eftertanke. Og vi skal gøre det på en måde, hvor vi ikke tror, at vi pludselig skal revolutionere det hele, lave det hele om, for at lave det helt anderledes til de næste generationer. Vi skal skånsomt justere vores samfund hele tiden, det der er behov for, men vi skal gøre det netop i den respekt, det er, at vi anerkender, at generationerne før os faktisk har med flid og arbejdsomhed bygget det her op. Det er også derfor, at Dansk Folkepartis linje jo ikke er, at vi skal skabe revolution, ikke er, at vi skal lave gennemgribende reformer hele tiden. Nej, vores linje er, at vi hele tiden skal justere på vores velfærdssamfund, så vi hele tiden trimmer det til den verden, vi lever i, men ikke fuldstændig laver tingene om. Tværtimod kan man sige, at hvis vi er enige om, at vi har et godt samfund, hvis vi er enige om, at vi har faktisk et af de bedste i hele verden, hvis vi er enige om, at vi er et af verdens lykkeligste folk, måske netop af den grund, at vi har indrettet os, som vi har, jamen så handler det jo om, at når vi lever i en verden, hvor globaliseringen gør, at ting forandrer sig, så handler det om, hvordan kan vi så sikre, at vi bevarer det velfærdssamfund, vi har, og ikke hvordan vi hurtigst muligt laver tingene om. Og der må jeg sige, at en af de udfordringer, vi jo har, og som vi har diskuteret meget her de seneste måneder, husk lov for det, det er udfordringen fra EU. Et EU, som vil bestemme stadig mere. Et EU, der hele tiden vil være mere og mere centraliseret i sin opbygning, der bevæger tingene væk fra nationalstaterne, herunder jo væk fra Danmark, den danske befolkning, og så til Bruxelles, hvor magten så i højere og højere grad finder sted og udøves. Og jeg vil bare sige, at vi har det i hvert fald sådan, at vi ønsker faktisk mere Danmark og mindre EU. Vi ønsker faktisk, at vi her i Danmark, ligesom vi respekterer de andre lande i EU, skal have lov til at bestemme mere selv. Når det handler om noget af det, vi har diskuteret rigtig meget det sidste år omkring børnecheck, så skal vi da bestemme, hvem der i det øvrige Europa har ret til dansk børnecheck, endda til børn, der slet ikke bor i Danmark, men bor i et udland. Vi skal da have lov til at bestemme, om de, der kommer her til landet og vil tage en for eksempel gratis uddannelse på en af vores uddannelsesinstitutioner, også skal have SU oveni, eller man siger nej, det hører ikke med til pakken. Vi skal da bestemme, hvem der kommer her til, hvor hurtigt man får lov til at få for eksempel kontanthjælp og dagpenge og lignende, som jo er en del af vores trygge velfærdssamfund, som jo er en del af vores kontrakt mellem hinanden, de der skal betale en forholdsvis høj skat, for at der er goder til andre.
Det er jo sådan set en aftale, vi har indbyrdes, men som også er afhængig af, at man ikke bare lige kan komme udefra og komme ind til det danske velfærdssamfund og så få andel i de goder. Jeg tror i virkeligheden, hvis man sådan putter en temperaturmåler ned i den danske befolkning og spørger, hvad vil I? Danske befolkning bredt, vil I gerne have, at vi er med i EU, men et EU, der bestemmer mindre? Så tror jeg, at svaret vil være et meget, meget entydigt ja. Det vil vi gerne. Så er spørgsmålet selvfølgelig, er det det, Folketinget arbejder efter? Er det det, regeringen arbejder efter? Eller man kan spørge, er det det, vores statsminister i Danmark arbejder efter? Jeg tror, I kender svaret. European by heart, hun arbejder ikke efter det. Nej, hun arbejder efter, at Bruxelles gerne må bestemme mere. Det er jo en af grundene til, at vi i Dansk Folkeparti mener, at vi skal alliere os mere med et land som Storbritannien, med den britiske premierminister David Cameron i spidsen, der ønsker, at netop at landene skal have lov til at bestemme mere selv i EU. Faktisk de britiske konservative, som vi netop er indgået i gruppefællesskab sammen med i Europaparlamentet. Jeg ved ikke, om I kan huske den skræmmekampagne, der ellers var, om at Dansk Folkeparti sådan i Europaparlamentet jo ikke kunne bestemme sig forfærdeligt meget, fordi vi indgik ikke i sådan en særlig stor gruppe. Men nu ser det ud til, at vi kommer til at indgå i den, der nok bliver den tredje største gruppe. Men det kan jeg så også forstå på dem, der var vores kritikere i valgkampen af, hvem vi var sammen med. Det er så også et problem. Fordi nu er vi jo sammen med nogle britiske konservative, og det er nu så godt. Fordi hvad vil de i Storbritannien? Og så er det egentlig bare, jeg synes, man måske skulle lige tænke sig lidt om, inden man kommer med sådan en skræmmekampagne. Altså helt ærligt, hvad er det, de britiske konservative vil? Ja, de vil have, at de britiske konservative og det britiske folk i England og Storbritannien i øvrigt kan bestemme mere selv. Ligesom de anerkender den danske befolkningsret til at bestemme mere selv i Danmark. Er det godt at gå sammen med sådan nogen? Ja, det er det vist nok, fordi det vil gøre, at vi når tættere på vores mål. Jeg skal lige sige, at det var EU den ene store udfordring, jeg lige vil komme ind på her. Den anden, det er demokratiets tilstand i øvrigt. Fordi jeg deltog i en debat her i torsdags på folkemødet, hvor man havde udgangspunkt i en måling, der sagde, at vi ikke har haft en ringere tillid til politikerne i 40 år, end vi har netop nu. 40 år, det er mange år. Men jeg kunne også se på grafen, at der var alligevel sket et eller andet skred, også de senere år. Fordi der er jo ingen tvivl om, at det, der skete i 2011, det har faktisk også haft stor betydning for den manglende tillid, mange borgere har til det politiske system. 2011 havde vi folketingsvalg sidst. Det var der, hvor Socialdemokratiet og Socialistisk Folkeparti gik til valg på nogle meget, meget klare løfter. Jeg husker også noget med et skatteudspil, hvor I der ikke kunne ændres et komma, som det blev sagt. Det var meget firkantet lanceret, hvad der ville komme frem, hvis man fik magten. Samtidig så førte man en skræmmekampagne, der sagde, at hvis de andre gennemfører den politik, de vil, altså vi andre blandt andet, så ville det virkelig gå Danmark ilde. Så kom man til magten. Så gennemførte man i virkeligheden mange af de ting, som man sagde ville ødelægge Danmark, hvis nu de blev gennemført. Dem har man så gennemført. Og nu ser vi så i øvrigt nogle af resultaterne på deres manglende gennemførelse af løfter. Blandt andet, at der er 17.000 færre i kommunerne til at tage sig af de ældre blandt andet, til at klare de udfordringer, der er i forhold til vores velfærdssamfund, i strid mod strid med de løfter, de kom med i valgkampen i 2011. Nu kan vi så se, der er optræk til valg igen, så nu begynder kampagnemaskinerne at blive lat, og nu kan vi se, nu skal vi have den samme sang en gang til, at hvis ikke de sidder ved magten, så går det grumme galt, hvis de andre kommer til. Nej, hvis ikke de sidder ved magten, så går det grumme galt. Hvis de andre kommer til, så vil de nemlig gennemføre en masse skidt for landet. Altså, jeg tror i virkeligheden, at danskerne kan gennemskue den form for sådan amerikaniseret skræmmekampagneri, som de er i gang med fra Socialdemokraternes side. Jeg vil opfordre i hvert fald Helle Thorning-Schmidt og Socialdemokraterne til at bruge noget mere tid til at fortælle, hvad de selv vil, og bruge noget mindre tid på at forsøge at skræmme befolkningen med deres kampagne. Men måske det jo er et led i, at Helle Thorning-Schmidts plan slet ikke er at blive i Danmark. Altså, det kan jo være, at hun går efter en lidt anden karrierevej. Og det er jo rigtigt nok, man kan vel sige det på den måde, at hvis man vil have en karriere i Romeriet, så skal man nok ikke tale Rom lige imod. Så det kan jo godt være et led i det. Men hvis vi skal mindske afstanden mellem befolkningen og politikerne, så hvis vi skal have brugt den der nedadgående kurve, der har været i ganske mange år, så bliver vi bare nødt til at sige, så kan det ikke nytte noget, at politikerne ikke står til ansvar for det, de gør. Hvis man så går til valg og kæmper for nogle bestemte ting,
Man får magten, man ikke gennemfører det, man har lovet, man vil kæmpe for, og så ikke engang stiller op efterfølgende og står til ansvar for det, man har gjort. Stikker halen mellem benene og smutter, inden danskerne får lov til at give en karakter for det arbejde, der er lavet. Så dur det simpelthen ikke. Og derfor, kære Helle Thorning-Schmidt, mød vælgerne ved næste valg, og lad vælgerne fælde dom over dine gerninger. Det er demokrati, og det vil være en ordentlig måde at takle det på. Også fordi demokrati jo er folkestyre. Folkestyre, det er jo medvirken, det er engagement. Det er det, vi blandt andet finder her på Bornholm. Det finder vi også her på Bornholm i de her dage, hvor vi jo kan møde Dansk Blindesamfund på tandem herude. Man kan møde engagerede folk, der er tilknyttet psykiatrien, der kæmper med en dagligdag for at få tingene til at hænge sammen. Man kan møde en fjerde klasse, som jeg mødte forleden, som udfordrede Margrethe Vestager og mig selv på rigtig gode spørgsmål. Vidt forskellige, som, hvad synes du om vilde dyr i cirkus? Eller, hvad er din livret? To ret forskellige spørgsmål, som man så ret hurtigt godt kan forholde sig til. Men se, det er godt, fordi det er det, der skaber et levende demokrati. Det er det, der skaber et levende folkestyre. Og det er det, vi har her på Bornholm i de her dage. Og sagen er jo, at når det levende demokrati fungerer, så fungerer det også ved, at folk for alvor giver nogle meldinger til politikerne om, i hvilken retning man gerne vil have vores samfund skal gå. Og det er uanset om det var på EU-området i forbindelse med Europaparlamentsvalget, hvor danskerne i meget klart sprog fortalte politikerne, i hvilken vej man ønsker Danmark skal gå. Eller det er, om man har et folketingsvalg, hvor man diskuterer værdipolitik, hvor man diskuterer udlændingepolitik, og hvor man jo ikke er bleg for som befolkning at tage del i diskussionen, der handler om, at hvis der kommer flere indvandrere, der ikke er produktive, der ikke hjælper det danske samfund økonomisk på vej, jamen så tapper det jo nogle penge, som vi ellers kunne bruge på de ældre, som vi ellers kunne bruge på vores sygehuse, som vi ellers kunne bruge på andre områder. Fordi på det område, tror jeg egentlig, de fleste politikere godt ved, at man kun kan bruge pengene én gang. Og når Rockwool-fonden for nogle måneder siden lavede en stor rapport, der fortalte om, hvordan omkostningerne var i forhold til indvandring. Og de sagde, at ikke-vestlig indvandring i Danmark i dag, altså i år 2014, trækker på de offentlige finanser svarende til 16,6 milliarder kroner. Eller hvor de siger, at hvis der kommer 5.000 flere ikke-vestlige indvandrere til Danmark, på de konditioner, vi kender, så er det en ekstra omkostning i forhold til de offentlige finanser, så forværrer de offentlige finanser på 2,1 milliarder kroner. Så ved I jo godt, at 2,1 milliarder kroner, jamen, så er der 2,1 milliarder kroner mindre til vores ældrepleje, eller til vores sygehuse, eller til vores skoler, eller til vores børnehaver, fordi pengene kan kun bruges én gang. Og det er derfor, at vi i hvert fald i Dansk Folkeparti har det meget klare synspunkt, at når der skal prioriteres, så er der nogle afgørende ting i vores velfærdssamfund, som bare på en eller anden måde bliver nødt til at blive løst, før vi kan løse alt muligt andet. Og det betyder blandt andet også, at vi bliver nødt til at sige til de mennesker, der gerne vil til Danmark, at jamen, I kan være velkomne, men I bliver nødt til at yde en indsats. I kan være velkomne, men I bliver nødt til at respektere vores måde at have indrettet os på. Fordi hvis Danmark, som jeg var inde på i starten, er et godt samfund, et fantastisk land, synes vi jo et af verdens bedste. Hvis Danmark har et af verdens lykkeligste folk, som vi kan se i alle målingerne, jamen så handler det jo altså ikke om, hvor hurtigt vi kan lave det om, så handler det om, hvor meget af det, vi kan bevare os til de kommende generationer efter os. Og så handler det altså om, at vi skal have omhu, både i forhold til, hvem der kommer hertil, hvilke værdier de skal leve efter, skal de acceptere vores måde at gøre tingene på, og det handler også om, at vi stiller krav i forhold til, at man yder en indsats, at man er i beskæftigelse, man arbejder, man tjener sine penge, man betaler sin skat, osv. osv. Hvis ikke de forudsætninger er på plads, så hænger vores velfærdssamfund ikke sammen. Så hænger økonomien ikke sammen, og så er det, der skal skæres på forskellige områder. Og som jeg nævnte før, jeg nævnte tallet 17.000. 17.000, det er det, som er opgjort. Man er skåret i medarbejderstaten ude i kommunerne gennem de sidste par år. Og det var altså på baggrund af ellers løfte om, at der ville komme flere penge til kommunerne de seneste år, til flere ansatte, blandt andet i ældreplejen og børne
omsorgen og folkeskolerne osv. Men der er blevet færre. Og det er derfor, man rundt omkring føler, man skal løbe rigtig stærkt. Det er derfor, man rundt omkring synes, det er svært at få tingene til at hænge sammen. Det er derfor, at man kommer og reparerer på nogle ting med en såkaldt ældremilliard i sidste finanslov, som var vældig godt, men som jo kun var en reparation af nogle skader, der netop skete eller sker i de her år. Og der bliver vi bare nødt til at gøre det fuldstændig klart. Der skal være plads til en ordentlig velfærd i Danmark. Vi skal holde fast i de gode ting, vi synes kendetegner det danske samfund. Vi skal turde stille krav til dem, der kommer hertil. Vi skal turde sige fra, når EU blander sig i for meget. Og det tror jeg er nogle grundlæggende ting, som en meget stor del af den danske befolkning bakker Dansk Folkeparti op i. Uanset om man så ender med at stemme på Dansk Folkeparti, eller man stemmer nogle andre steder, så tror jeg i bund og grund, at rigtig mange danskere synes, at de her grundlæggende ting, det er nogle vigtige ting, det er nogen, vi gerne vil holde fast i, det er nogen, vi gerne vil kæmpe for. Det vil vi i hvert fald, og vi håber på jeres opbakning til det. Og så synes jeg, det er imponerende, så tålmodigt I har været og lyttet til mig. Når I nu havde Annette her, der sang så dejligt, så tror jeg, der kunne sidde en og to og tænke, kunne hun ikke lige komme tilbage og nå at give et nummer mere. Så hvis I sammen med mig vil give en stor klapsalve til Annette Heick, så kan det være, at vi kan få hende at give et ristet ind igen og give et afslutningsnummer. Tak skal I have. Tak, Christian. Du kunne synge lidt med. Det er jeg. Jeg synes godt, du kunne synge lidt med. Det tror jeg ikke, der var nogen, der havde set komme, at vi skulle være det nye par i dansk underholdning. Det her, det er, må man sige, Bornholms nationalsang. Og hvis ikke I kan huske teksten, så kommer den herop på storskærmen ved siden af. Bornholm, Bornholm, Bornholm. Danmarks dejlige, skønne øer, I tilgiver mig nok, jeg har valgt Solskinsøen i Østersøen. Til daglig så bliver den kaldt. Må jeg høre dig, Christian? Bornholm, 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 du min dejlige ferie. Tak skal I have. Jeg tror, jeg kommer hen og er det.